Ja, jeg skal jo så fortælle lidt om 910, der kører til Rødkøbing. Det er jo en dejlig bus, der kører rundt på byen Langeland og øerne. Det er jo bare formidabelt. Og der er mange busser, der er den her dejlige bus på, blandt andet, som vi nu gør lige om lidt, 18:30. Det er jo et formidabelt tidspunkt. Det må jeg dog indrømme. Så tag bussen. Ja. Det her er så videre plan for busser. Og vi har så taget en bybus, som jo er grøn. Og vi kan så dejligt tilbagelænet og nyde turen. Så lang tid, når vi så har noget filmatiseret. Og udover når de andre episoder står i. Og man får jo også noget ud af at tage bussen. Du får sådan en fin lille sted. Den hedder billet. Og så får man jo også noget på pengene, ikke? Tried to draw the veil. If I have, how could I fail? Did I fear the consequence? Dazed by careless words, cozy in my mind. Ikke bus. Jo.